Jeg står her med Frederiksberg Privatskoles anfører, Patrick Hinrichs. Hvad har du af forventninger til kampen, Patrick? Jeg forventer, at vi går ud og spiller offensivt og vinder kampen selvfølgelig. Ja. Har I nogle profiler på holdet, vi skal lægge særlig mærke til? Ja, vi har vores højkant, Peter Pyret, men jeg ved ikke helt, om han kommer til at spille, fordi han er lidt tvivlsom. Okay. Har du et bud på kampens resultat? 3-0 til os. Det er i orden. God kamp.